Hej og velkommen til vores podcast om den letforståelige og intuitivt håndgribelige logik i kampsport. Vi har sat os for at bringe disse ting ind i en holistisk sammenhæng og præsentere dem offentligt, for i kampsport har sådanne tanker en tendens til at blive skubbet tilbage af tradition, personlige præferencer og fortolkninger. Men det er de ting, der forbinder os med virkeligheden, og som alle kan få et personligt udbytte af der er vigtigt at forstå i alt dette, er, at når du laver den fysiske øvelse, skal den fysiske følelse stemme overens med det, du også har forstået mentalt, det, denne logik lærer dig. Det vil sige, at der skal være en sammenhæng. Hvis du på et tidspunkt ikke længere føler denne sammenhæng, er du nødt til at se på, hvordan du kan skabe denne sammenhæng. Men det hjælper ikke at træne mere, for jeg kan ikke træne mere, det gør det ikke mere korrekt, hvis tilgangen før eller forbindelsen ikke er ren. Det er bare en indledning til vores podcasts, til vores forskellige emner, som vi vil præsentere nu. Vi ønsker dig en masse sjov! Hej og velkommen til vores første emne i vores podcast Kampsportens enkle, forståelige og intuitivt håndgribelige logik. I dag vil vi blot definere eller præsentere et kernekoncept, et centralt koncept, som er mindre til stede og mindre overfladisk i kampkunsten. Det er ganske enkelt begrebet indvirkning. Dette begreb er velkendt for alle, der dyrker kampsport, såvel som for dem, der ikke dyrker kampsport. Hvis jeg bliver ramt af en bil, bliver jeg skadet af indvirkningen af kontakten. Hvis jeg bliver ramt af en bold, har bolden også en indvirkning på mig. Hvis bolden er let, blød, er indvirkningen mindre. Hvis bolden er hård, for eksempel en medicinbold, er indvirkningen større, og jeg bliver automatisk mere bange. Selv på forhånd, fordi jeg ved, muligvis fra erfaringer i idrætsundervisningen, at en sådan masse med en tilsvarende acceleration har en større indvirkning og gør mere ondt. Det eneste problem er, at vi ikke ser det. Hvis en person står foran os, og han begynder at slå os eller slå i vores retning, kan vi ikke se, hvor stor indvirkning han udvikler når vi kommer i kontakt med den knytnæve. Vi kan ikke se indvirkninger visuelt. Derfor er det vigtigt først at acceptere dette koncept, og en meget enkel øvelse er at tage en 5 kg tung medicinbold og stille sig sammen med en makker cirka 1-1,5 meter væk. Jo tættere, jo bedre. Ikke for tæt på, selvfølgelig. Hold bolden helt klar foran brystet, så du kan skyde bolden ud fra brystområdet, fra midten af kroppen, over kroppen, mod din partner. Gør det først blødt og så bagefter med fuld kraft. Det er vigtigt, at boldens bane er så lige som muligt. Lad ikke din partner vide, om du gør det med mere eller mindre acceleration, så de ikke kan tilpasse sig det. Tal sammen, lav øvelsen for hinanden og analyser derefter, hvad I følte, om I følte jer sikre, og hvordan I selv opfattede jeres krop. Om I var helt anspændte, så snart bolden blev rettet mod jer, eller ej. Tag disse små ting alvorligt, for de er der. Denne øvelse er en af de øvelser, vi laver med alle nybegyndere, så begrebet impact er klart fra begyndelsen. For det er det, selvforsvar i virkeligheden handler om. At holde en indvirkning væk fra sig selv, men også at være i stand til at generere en maksimal indvirkning. For hvis vi ikke ved, hvor stærk denne indvirkning vil være på os, i ordets bogstaveligste forstand, vil skade os, kan vi ikke tage imod råd fra nogen antagelse eller statistik om, at ud af 10 angreb er måske kun to virkelig alvorlige. For hvis vi kun får ramt på de to, så er det skidt. Det burde faktisk være en logisk tankegang. Jeg ønsker dig en masse sjov. Ellers er det bare at kigge på videoerne på YouTube. Der kan du se denne øvelse med yderligere forklaringer på, hvad den handler om. For indvirkning er et andet udtryk for, ikke et andet udtryk, men det er meningen, at det skal være et forenklet udtryk for kampsport, for bag det ligger begrebet energi. God fornøjelse!